Så er jeg tilbage. Den der meget simple makeup. Jeg har sådan en tot her, der stritter hele tiden. Hvad så? Den må bare stridt. Nå, det var jo som sagt den her meget simple makeup. Den er simpel. Det er hverdags. Det kan I de fleste godt finde at bruge. Og det er altså ikke klistret. Det glemte jeg at sige, så skynd mig med den anden makeup. Det er altså ikke klistret overhovedet. Fordi jeg bruger den her, som sagt. Den er simpelthen så blød og så smooth. Altså, jeg mærker ikke, at jeg har den på. Slet ikke. Super lækkert. Så hvis I bruger en lipgloss, så er jeg sikker på, at det klister ret meget. Men måske kan I bruge vaseline. Jeg har ikke prøvet. Men go ahead. Give it a try. Nå. Som sagt, ikke som sagt, men jeg har jo kun to skygger. Så nu vil jeg prøve at pimpe den her op til. Så den popper nok frem hjemme igen. Nå. Jeg vil prøve at lave det her om til en aftenmakeup. Oven i det bløde våde her. Så tager jeg min sølv. Den er tom. Det er ikke smidt. Nå. Nå, jeg tror du er sådan, at man køber hver gang. Vi køber dem sådan, nej, vi køber sådan en pakke, en blød en. Så tager vi ud af den, selv med den her. Nå, nej, for jeg har jo ikke baby, hvordan skal jeg vide det? Det er etui. Nå, okay. Det er ikke det her, etui. Jo, etui, etui. Så får man lige skæld ud, fordi man har smidt en våd serviettespakke ud. Ja. Så er det godt. Så. Ikke lagt sådan vildt pænt. Og så lige mor af. Former den bare i kanten her. Allerede ved at ligne noget, hva'? Det her, det er ikke noget, man skal kaste sig ud i, når det er en af de første gange, man skal til at lægge makeup. Fordi man skal lige vende sig til, at hvis du tager en pensel og lægger ud og lægger den oven i det her shadow skin shimmy, så bliver den altså klister. Så jeg gider ikke snakke mere om det. Men ikke når man skal sidde og gøre første forsøg, inden man skal ud i byen til en meget vigtig fest. Det går galt, helt sikkert. Min sorte. Den sætter jeg ned langs vippekanten. Som I kan se, jeg dutter den på. Jeg kan lige prøve at zoome ind. Så I kan se. Det ser bare så godt ud med den der shiny effekt. Uden at komme mere på nu, så vil jeg sådan prøve at skubbe den sorte lidt rundt. Jeg falder meget fokus der. Det vil sige, at jeg klapper den ned. Jeg starter med at klappe eller dutte, og så kører den forsigtigt op. Nedefra og op. Nedefra og op. Og så fortsætter jeg bare. Og husk, jeg kommer ikke mere på min pensel. Ja, det er da det lige meget ordentligt bagefter. Er det samme på den anden side? Man skal bare blive ved, til man synes, det er godt nok. Man skal bare sørge for, at man ikke kommer til at gøre det, så hele øjenlåget bliver sort. Det er også lige meget. Man skal ikke gå i panik over sådan noget der. Så skal man lade være med at lægge makeup. Så skal man holde sig væk fra det. Således ser det ud nu. Mark nok ved det.
fanden. Tager vi den sølv? Oh, så må jeg lige ud igen. Lægger noget. Timing, den er så knækket. Så jeg bringer noget sort på. Det er yderst sjældent, jeg bruger vipper, falske vipper til min makeup looks. Det er ikke fordi, jeg ikke kan lige have dem på. Svært imod, jeg synes faktisk, det er meget behageligt, må jeg lige sige. Nej, det er ikke behageligt. Men det giver bare looket et helt andet finish, når man bruger eyelashes. Det er helt sikkert. Og det er sådan et look her, men jeg helt klart anbefaler, at man faktisk brugte det. Så. Og som sagt, det her det er ikke noget, man skal kaste ud i, hvis ikke man er vant til at lægge makeup, fordi en ting er måske svært at lægge farver og skygger på, og lægge det rigtige sted, men så at man så har en levende base, man lægger det på, for vi har det her shine, den her lipgloss-agtige lignende vaseline indenunder. Det gør, at makeupen bliver flydende, og den kan blive skubbet rundt med. Og hvis ikke man lægger den rigtig første gang, så er der ikke noget at gøre. Prøver du at fjerne det, så tørrer du bare ud. Så. Så tager vi lige en sølv igen, og en fluffy pensel ned i den sølv. Meget vigtigt, at man ikke kører, at vi trækker det her fugt, den der vaseline-agtige ting indenunder med. Så kan kun dutte. Det kan godt være, at man synes, det ligner de andre makeup videoer, jeg har lavet, fordi jeg har jo som sagt kun de samme farver, jeg lægger hele tiden. Men de ser så forskellige ud, når man ser dem her. Lige ved at være der. Så tager vi den her igen. På penslen. Okay, meget. Pas på ikke at køre for meget. Bare lige knap nu at lægge den. Læg den her endnu. Øjnene. Bare pas på, at I ikke kommer det ind i øjnene. Til dem, der bruger kontaktlinser, I ved, hvordan det føles at have fedtet kontaktlinser, eller beskidt, eller hvad man kalder det. Sådan føles det på vaseline øjnene. Kom helt ind til øjenkrogen. Og det her, jeg godt lover, det ser så flot ud. Ude i byen. Så hvis ikke du ved, hvilken aften makeup du skal lave i dag, så prøv med den her, hvis du tør. Finpudsninger, finjusteringer. Kom altid til sidst. Som I nok har lagt mærke til, jeg har ikke brugt nogen eyeliner oven på øjnene. Nothing. Focus.
Thank you. Man kan selv vælge, om man vil bruge så meget sort, som jeg har gjort, eller lade være. Det er helt sådan smag og behag. Og så har vi jo selvfølgelig masser. Så der er lige magili lidt her. Så tror jeg faktisk, jeg vil stoppe videoen her, og så vil jeg lave det næste, hvor jeg lige viser, hvordan jeg tegner min bryn op. Ja, det ser altså godt ud med skæbyen. Og med shiny lips. Altså kan man lige friske lidt nyt mascara på og sådan noget. Ja, det kommer bagefter.